til det. Welcome to Sports Studio ESPN Classic 2014, Tenerife, the Battle of the Ørns. On the other side, Sørenjøk, the Ørn of the Ørns. And on the other side, Mr. Jørn Bavnhøst, or the gentleman, the second Ørn. Let the battle begin. And it's Søren who serves. Han sagde, og det er en dårlig returnering af Jørn. Jørn viser sine tydelige frustrationer, men saver. Søren returnerer. Oj, og det er Søren, og det er Jørn. Jørn han kigger igen. Og jeg tror, det er 2-0 til Søren. Søren må være den rigtige Ørn. Nu kigger. Det er en Ørn i... jeg vinder Søren i... Fuck, jeg kan ikke finde rundt i alle de her ørner. Hvilken hopbolden er den? Og bolden er der, og den er der, og den er... Oj, og den er langt væk. Jeg tror, at det er 3-0 til Søren. Ja, lad os gå til Crazy Games. ESPN Classic, vi siger tak for nu. Game fucking over.